Jeg hedder Nanette Sartmann. Jeg er menighedsrådsformand i Solvang Sogns menighedsråd. Menighedsråd, det er sognets demokratiske valgte ledelsesorgan. Det er den første demokratiske institution, vi fik i Danmark. Da man sådan ligesom skulle prøve det her lokaldemokrati af, jamen, så startede man med sognerådene. Mere populært sagt kan man sige, at vi skal sørge for, at den kirke, vi er sat til at lede, er kirke for de mennesker, som bruger den og som bor i området. Den skal være kirke på en måde, som svarer til sognebørnenes behov. Så har vi en menighedspleje, som er særdeles aktiv. Ikke så nødvendigvis med så store armbevægelser, men vi er gode til at støtte op om menighedsplejen som menighed, hvilket betyder, at menighedsplejen kan hjælpe de familier, hvor sidst på måneden kommer meget tidligt, og vi kan hjælpe dem, som har svært ved at fejre højtiderne og fejre de særlige begivenheder i livet. Jamen, altså det lyder måske banalt, men for at tjene dem. Det, jeg synes, jeg får ud af at være på den måde advokat for sognebørnene og menighed, både dem, der er tæt knyttet til menigheden, og dem, der måske bruger kirken lidt mere lejlighedsvist, jamen, det er, at jeg håber på, at jeg er med til at berige deres liv, og nogle gange også få lejlighed til at se, at mit arbejde gør en forskel i folks liv. Når jeg gerne ser, at folk de stiller op til menighedsrådsvalget, så er det fordi, jeg netop gerne vil videreføre mine tanker om, at folkekirken, også lokalt, er folkets kirke. Det vil sige, at vi skal bruge vores mulighed til at påvirke den. Vi skal tage ejerskab for den. Og det har været en berigelse i mit liv, og den vil jeg sådan set gerne dele med alle andre.